fleste danskere, de har jo sådan set skabt salg i baglommen i form af, at vi er på den ene side af 50'erne. Det er en god landsby. Vi har en dejlig brus med en god uddeler og godt personale. Der bliver leveret varer ud, og det er en god service for vores lille landsby. At selvom man er ældre, så kan man godt bo herude på landet, fordi at man kan få varen leveret. Så er den her Agnes Nisse Træsko. Skal vi købe den? Vi synes, der skulle ske noget nyt i Borgerfind. Så vi starter op med et høstmarked, og det var en rigtig god succes. Så man kan købe et bord, og det giver man en vis pris for, og så kan man udstille der. Det er en meget speciel kirke. Den er bygget i stil med Viborg Domkirke. Og der kommer rigtig mange turister i løbet af sommeren. Der er ikke et tårn på, og det er ikke en hvidkalkekirke, som de fleste landsbykirker er. Og den er speciel, fordi der ikke er en midtergang. Så hvis der er bryllup og begravelse, sådan noget, så skal bænkene flyttes, der står i midten. Det er et dejligt sted at bo for børnefamilier også. Vi har en skole, og vi har børnehave. Vi har en dejlig natur omkring. Vi har heden herude.